Lokal TV er i dag taget på besøg i Galleri A.A. Lund i Kerteminde. Vi har kunstneren udstillet Michael Grønlund, som kommer fra København og netop er flyttet til Kerteminde for nogle få måneder siden. Michael Grønlund blev sidste år i november måned udnævnt eller nomineret til at være en af årets kunstnere i Norge og blev her i slutningen af 2009 udnævnt til årets kunstner i Norge. Vil du fortælle lidt om dine billeder? Ja, det vil jeg gerne. Jeg arbejder jo med meget stærke farver på nuværende tidspunkt i hvert fald. Jeg har tidligere arbejdet med meget jordfarver. Men på et eller andet tidspunkt, så skal der ske noget mere. Og så tænker jeg, hvad andet er der at gøre, end at gå ud og købe nye kulører, nyt værktøj. En ny palet. Ja, en fuldstændig ny palet. Ja. Og et nyt farveprodukt. Det jeg bruger her er et amerikansk produkt, det andet var et fransk produkt. Fordelen ved det amerikanske produkt her er, at det har en glans på samme måde som oliemaling har. Det her det er akryl. Ja, og som er bedre at arbejde med. Det er simpelthen bedre at arbejde med, og det passer perfekt til det, jeg laver, fordi at det, jeg arbejder indenfor, det er ekspressionismen. Og ekspressionismen er jo noget, der sker nu og her. Ja. Der skal ikke tænkes for meget. Og derfor så skal det jo tørre forholdsvis hurtigt. Det kan ikke noget, jeg skal vente 4 uger mere, før jeg kommer til at male videre på billedet. Og når så jeg siger, at det er ekspressivt, så er det lidt med modifikationer, fordi det er det jo en del af det. Men lige netop sådan et billede som det her, som hedder Skovfolket, det er det, der står her, så er det jo hele min... jeg har optaget en del af de her naturfolk rundt omkring, og det her, det er de skovfolk, som lever i Amazonas, ja. Som jo kommer fra de dybe skove herinde og ud til en lysning, som ikke var der i går. Ja. Fordi de rager den der armskov ned. Den er på vej væk, ja. Den er på vej væk. Og de kommer ud og står helt måbne og tænker, hvad sådan er det? In the middle of nowhere. Og det optog mig så meget, så jeg tænkte, det måtte jeg simpelthen bare prøve at få puttet ind i mine billeder. Og derfor blev figurerne så meget mere tydelige, end de har været tidligere. Og det synes jeg lykkedes så godt, så resten af serien, eller resten af mine billeder, efter det, figurerne, ja, de er blevet præget af det. Figurerne er blevet mere og mere tydelige, i forhold til, hvad de har været tidligere. Når jeg siger tidligere, så var det jo, da jeg arbejdede med de franske farver, der brugte jeg kun spartel. Det her det er ren pensel. Men der brugte jeg kun spartel, og så ridsede figurerne ind i. Og det betød jo, at figurerne lå meget skjult i farvelagene, hvor de her kom meget mere frem. Det kan man tydeligt se, ja. Og man kan sige, at hele den interesse for naturfolkene og den måde, vi lever på i det hele taget i verden, det afspejles klart og tydeligt i mine billeder. Det er en indianer? Det er nemlig en indianer, ja, og det er jo også naturfolk, men på en lidt anden måde end de her, som jo også er indianer. Ja. Men det er ikke nordamerikanske indianer, men sydamerikanske indianer. Det her så er de nordamerikanske indianere, som jo også har levet en kummerlig tilværelse igennem hele deres, de sidste 100, 200, 300 år. I den historiske tid, vi kender til. Det er den, ja, lige præcis, hvor den hvide mand kom til Amerika, og så gik fuldstændig grassat. Men de har jo nogle helt fantastiske tanker omkring livet og sådan nogle ting, og det er jo det, som jeg prøver at skildre i mine billeder. Vi har en anden religion og et andet grundlag. Fuldstændig andet grundlag, ikke også? Det her, det hedder den før jagten, og det er jo der, hvor de sidder og planlægger den her jagt på den store hjort. Og dengang var der bisoner også. Ja, bisoner og sådan nogle ting, og der har de jo tegnet og fortalt og gjort ved deroppe. Hvor det andet billede derovre, det er stammens sidste mænd. Og det er jo det, vi kender jo alle sammen historien fra vores barndom med den sidste mohikaner. Ja, den sidste mohikaner, ja. Det og det er lidt af det samme her, fordi at der er ved Gud ikke mange indianere tilbage, som i hvert fald lever som indianere. Det giver man vel ikke plads til? Nej, de har nogle reservater, ja. men de er jo ødelagt på en eller anden måde, fordi de kører stadigvæk rundt i de store biler, de rider jo ikke rundt mere. De kører rundt i store amerikanske og så videre. Så det er en helt anden måde at leve på. Så stammens sidste mænd, det er min sidste mohikaner. Det ligner også det, vi som børn forbandt med en mohikaner, ikke? Ja, lige præcis. Så det er det, der egentlig ligger i mine billeder. Vi har igen en indianer over der, så det er hele mit indianerhjørne hernede. Så hvor du har fjeren. Ja.
Og så kører jeg så med et specielt format, hvor jeg lægger ham halvt ud. Ikke? Så... Vi læser også i annonceringen af den her udstilling, at du arbejder meget med lyset. Ja, det gør jeg jo, og det er jo helt tydeligt, at det kommer ud her. Og specielt på skovfolket derovre. Ja. Og det skal jo være meget stærkt. De kommer frem til lyset. Ja, fordi og det skal virke ekstra stærkt, det lys, fordi at, jeg prøver at skildre det, som de oplever. Ikke det, jeg oplever, men den oplevelse, de har af at komme ud der, hvor de normalt ellers vil gå med sammenknibende øjne, men hvor det pludselig er så voldsomt et lys, fordi at der ikke er mere skov. Det vil sige, at der ligger et helt psykologisk grundelement i det her. Ja, i det med at bruge lyset. Ja. Og det er det samme, der sker her. Her er vi jo udenfor. Her er vi inde i hulen, hvor flammerne de... Ja, og du kan se det på farven. Ja. Men ellers, lyset spiller jo en central rolle i det, det der. Og det gør det jo for urfolk og naturfolk. Fordi de har kun det lys, som Gud skabte. Ja. Ja, de har ikke det lys, som vi andre skaber. Nej, det har de ikke. Og så har de jo så det lys, som de kan skabe ved hjælp af ild. Ja, og det er en helt anden form. Det er en helt anden form for lys, ikke? Men ellers så lever de jo med lyset. Ja. Altså, som vi andre vil sige, at vi står op med hønsen og går i seng med hønsen. Det er jo i virkeligheden det, de gør. Det må de gøre, fordi det er det lyset, er jo. Ja. Vi andre sover lidt for længe om sommeren. Vi sover lidt for længe, ja, det gør vi. Det er rigtigt. Vi burde jo nok stå lidt op lidt tidligere. Men noget flot kunstværk, det er det jo altså. Tak skal du have. Så, og det er jo... Og meget varme og meget nære mennesker, kan man sige. Ja, og det udvikler, altså, de udvikler sig jo hele tiden. Altså, man kan sige, at som vi snakker om, at der kommer mere og mere knald på farverne, for at prøve mig selv af. Det vil sige, at farverne her giver nogle helt andre muligheder for at udtrykke. Helt andre muligheder. Og vil sige, redskabet, penslen giver en anden mulighed end spartlen. Ja. Spartlen har en god effekt, og den har nogle ting, som den kan, men penslen giver et helt andet. Ja. Der er nogen, der blander begge dele, men så ser det ligesom at det kan man også godt gøre. Det har jeg også gjort i nogle enkelte tilfælde, men det er ved at være at bruge spartlen til at skrave farven af. Ja. Altså, der sker jo det, hvis du kan blive ved med at komme ny farve på, og på et eller andet tidspunkt, så bliver den leverpostejfarve. Ja. Og så kan du komme nok så meget knaldgul i, eller nok så meget hvid i, den vil stadigvæk have samme farve. Du kan ikke komme nok i til, at den bliver gul. Og så er der kun én ting, enten at vente på at tørre, eller også skrabe det af. Ja. Og det at skrabe det af kan give en god effekt. Ja. Fordi når du skraber det af, så kommer de farvelag, der er noget at tørre undervejs. Og så skifter det farve. De kommer frem, så får du en rigtig, rigtig god effekt. Ja. Så det bruger jeg en gang imellem, simpelthen ved at komme farve på og stå og male, og så pludselig begynder jeg at skrabe af. Fordi så får jeg noget frem, som jeg ikke selv har skabt, men som er en tilfældighed. Og tilfældighed og forfald, det er noget, som jeg sætter meget højt. Fordi at hvis tingene bliver fortænkt, så dør de i mine øjne. Ja. Du kan gå ud i en skov og se et træ, der falder. Det er forfaldet, og det ligger og rådner. Ja. Men det falder i balance, og det er total balance, fordi det kan jo ikke komme længere. Det er der, hvor det ligger. Så forfaldet og den tilfældighed, hvor det lander, er eminent. Og det er jo noget af det, jeg forsøger at bruge i mine billeder også, når jeg bruger ekspressionismen. Fordi det er jo også tilfældigheden. Jeg skriver i min brochure, at det at smøre farven på lærredet er for mig ikke det sværeste. Det sværeste er at stoppe, når billedet er færdigt, og så holde fingrene fra det. Det har man hørt om. Ja. Det har jeg set eksempler på, man ikke kunne. Ja. Og jeg har også lavet billeder, hvor jeg siger, nu er den der. Ja. Og så går jeg og kigger på det nogle dage, og så begynder jeg pludselig at male på det, og så ødelægger jeg billedet. Korrekt. Og det er frygteligt. Det er også min opfattelse. Og der er kun én ting at gøre, det er at male det over. Så er der nogen, der har brugt en anden måde at gøre det på. De siger simpelthen, vi skynder os til at male et billede, og når det så er færdigt, vi ligesom bliver nået på det, så er det bare færdigt. Så er det færdigt, ja. Og det, men det bliver så aldrig nogensinde det, som de måske synes er det mest perfekte, men det var så det, der var den. Det var det, der var den dag. Ja. Og det, sådan arbejder jeg ikke. Altså jeg kan godt, som jeg siger, den ekspressionistiske måde at arbejde på er jo, at du lader tingene ske.